Det er bestemt en meget stor ære, dels for det her arbejdsområde, det her emne, som jeg har sammen med kolleger været med til at opdyrke her i Aarhus, med det her med at se på den genetiske og immunologiske basis af infektionssygdomme. Og så er det selvfølgelig også en stor anerkendelse personligt for de resultater, vi har opnået, og det arbejde, vi skal fortsætte med. Så det, du skal videre med nu, det er at se mere på den kurve herover. Men ellers ser det rigtig godt ud. Det handler jo om infektionssygdomme, og det vi interesserer os specielt for, det er de patienter, som har et specielt usædvanligt svært forløb af infektioner, eller som har langvarige infektioner, eller med nogle mikroorganismer, som man ellers ikke bliver syg af. Og så undersøger vi de patienter på genetisk niveau, altså ser på deres DNA, og ser på, om de har en særlig brist i immunsystemet, der gør, at de ikke rigtig kan bekæmpe den infektion, vi nu kigger på. Og på den måde håber vi at forstå noget om dels, hvordan immunsystemet virker, hvordan immunsystemet bliver aktiveret af mikroorganismer, men også at bedre kunne diagnostisere de sjældne, eller patienter med de sjældne sygdomme, fordi de har brug for ekstra forebyggende behandling, vaccinationer, forebyggende medicin, måske ekstra kontroller i vores ambulatorium.